Jamen, vi har været i gang nu i 3 dage med at lave 5 forskellige opgaver, hvor vi har haft 4 glarmesterelever i gang med at arbejde med glas på forskellige måder. Det er jo et fag, som kræver stor præcision, så det tester vi på forskellige vis, hvor gode de er til at løse opgaverne, der er. Vi har sådan 3 lidt af de klassiske opgaver inden for glarmesterfaget. Her har de skulle lave noget præcisionsskæring i glas, en rose, hvor de har haft det klare glas her udenfor, er skåret, hvor de har haft en målende kunde, og så skulle lave det i en til en i glas. Og rosen har de haft en skabelon til at skære efter og skulle danne. Og det var sådan en måde, vi tester den der præcision på. Og det var noget, hvis det skulle bruges til andet end det, så kunne man lægge det i bly og lave en gammeldags blyrode. Det næste herovre er en lidt nyere måde at sætte glas i på, at hvor man har en vinduesramme, hvor glasset er kittet i. Og det er jo igen noget med, at her er det ikke så afgørende, at glasset er skåret præcist, men hvordan man får lagt både den kit, der ligger nedenunder, og overkitten på, at det er i orden. Og endelig er der lavet en indramning, fordi både indramning af på lærredet, som er det her, eller hvis man har et plakat eller litografi, som skal indrammes, jamen så er det også en del af det, glarmesteren laver. Så har vi 10% af uddannelsen af autoglas. Det her viser vi så ikke her på skills, men det er også noget, der indgår i uddannelsen. Og endelig har de skulle bygge den her, som er en opgave, hvor at man arbejder med glas, vi sætter sammen med UVA-lim, hvor at man kan lave vældig stærke løsninger, det man kunne holde til, at du står ovenpå det, uden at glasset eller samlingerne går i stykker, men hvor at man kan lime glasset sammen i stort set usynlige samlinger, og man kan også montere beslag op på, som kan give forskellige funktioner. For eksempel nu her, at man kan åbne op og lægge genstand ind til, hvis der er noget, der skulle udstilles inde i sådan en monter. Kan du sige noget om, hvis nu der er nogle elever herude fra folkeskolen, der gerne vil være glarmester, hvordan søger man praktikpladser? Hvordan er jobmulighederne for glarmester? Jamen, vi har jo stået herude med det budskab af, at vi rent faktisk søger elever. Vi mangler elever. Konkret har vi 15 virksomheder, som søger 19 elever, så vi vil meget gerne i kontakt med nogen, som søger en praktikplads. Og det har vi talt med både nogle af de folkeskoleelever, der har været omkring med, men også nogle af de vejledere og folk fra kommuner og UU-center og sådan noget i de her 3 dage. Og til sidst, hvor lang tid tager det at blive glarmester? Jamen det tager 3,5 år. 3,5 år? Ja. Og det er inklusiv lærepladser og elev? Ja, det er inklusiv det hele. Så det kører på en skole op ved Holbæk, hvor at alle fra hele landet kommer op og lærer det, der er nødvendigt, kombineret med, at de har en praktikplads i en glas-aluf-virksomhed. Fint. Yes. Vi siger tak. Velbekomme.